Fortæl mig, hvad du ser her. Dobbelt garage. Fuldt isoleret. Få husdrømmen ud af hovedet. Byg et nyt EUDAN-hus for under 1,6 millioner. EUDAN-huse giver dig altid markedets bedste forhold mellem pris, udstyr og kvalitet. Så får du mest hus for pengene. Se vores kampagnehuse og bestil vores katalog på eudanhuse.dk.